Nej. Nej, der er to Lars. Der er to børn. Kan du vinke til dem? Så meget føler jeg bare et øje. Og to Sisler. Han bliver sindssygt at kigge på det. Hvem er det? Lars. Er det Lars? Nej, hvor er vi mange. Det er med sig. Og den bare øger. Det ser faktisk meget godt ud. Prøv at se billedet i baggrunden. Skal vi se, om der er to Sebastian? Hej. Hvem er det? Amma. Hvem var det? Amma. Din far. Lars. Det er Mikkel. Skal Mikkel give et kys? Se, så kysser de. Og kram. Skal du ind og putte sove, Kristoffer? Au, for helvede. Godnat. Godnat, Kristoffer. Ej, det er meget fedt, det der. Prøv lige se det der. Skal vi ind og putte sove, kom? For kan jeg ikke blive to? Kom, Kristoffer, vi skal ind og putte sove. Vil med Sissel eller hvad? Så var på